Denne taktiske spilleøvelse kaldes 3 på stribe ved baglinjen. Øvelsens formål er at træne det spilbare centrum ved baglinjen. Det vil sige træne, hvor det er optimalt at placere sig ved baglinjen, afhængigt af hvor du har slået dit sidste slag. Slår du bolden ud mod højre side af banen, skal du efter slaget placere dig en smule til venstre fra midten ved baglinjen. Er bolden placeret i midten af banen, løber du hen til midten ved baglinjen. Og har du slået bolden i venstre side på modstanderens banehalvdel, stiller du dig en smule til højre fra midten efter slaget. Placeringen har betydning for, hvor godt du kan skærme af i forhold til vinkler for modstanderens slag, og dermed bedst mulig dækning af banen. Øvelsen kan f.eks. laves som samarbejdsøvelse, hvor der undervejs byttes roller, eller som fodringsøvelse. Begge med tydelig markering af spilbare centrum, koblet til målområder.